Godmorgen. Hej, Frank. Det, der er mening med det, vi skal lige nu, det er at give dig lidt vandføling, så ja. Du bliver tryg med det, vi laver. Ikke? Ja. Så målet skal være, at jeg skal flytte dine grænser. Ikke? Så jeg vil presse dig, men ind for det, som du synes er fedt nok hele tiden. Ikke? Da jeg så Frank, så tænkte jeg, at det bliver en lang dag. Jeg synes, vi umiddelbart connecter, bare fordi vi begge to. Jeg har selvfølgelig sådan lidt forfængeligt håb om, at det imponerer, at der døbe instruktøren. Det gør det lidt bedre, end han regner med, at det gør det. Så jeg kan få lidt ros. Det er det bedste, jeg ved, det er ros. Jeg havde jo nok min fordom, og jeg var rimelig forventaget. Ikke nødvendigt på den fede måde. Ja, det er sådan den amerikanske Mark 5'eren. Vi har masser af nye udrustninger, men vi kan godt lige holde fast i de gamle klodsede ting. Jeg har godt noget nyt på. Og skole. Vi går op og skal undervisning op i klassen først, så der vi skal være der i kvarters tid, og sådan noget, inden vi går i gang. En udveksling af viden, to dykker imellem i virkeligheden, det er sådan, jeg ser det. Og det her er en formalitet, lidt irriterende forhindring, for at jeg kan udfolde mig som dykker. Hvad måler vi tryk i? Bar. Hvad kan vi ellers måle tryk i? Der skal jeg have en livlin, tror jeg. Det eustachiske rør, det er en forbindelse fra svælget og så op til mellemøret. Du har prøvet i svømmehal og skulle lige ned på bunden og lige hente et eller andet, så kan nogle gange have skidt ondt i ørerne. Og nogle gange gjorde det ikke ondt. Er det genetisk? Man kan det. Jeg kan lave sådan en rund tunnel med tungen, og det er genetisk, ved jeg. Ja. Det ligger til min familie. Ikke at kunne. Ikke at kunne, men det er jo rædselsfuldt ikke at kunne gøre det i folkeskolen, hvor alle andre gør det. Jeg kan ikke spytte sig af den grund. Særlig langt. Det kommer hertil. Du smider bukserne inden i støvlen. Jamen, hvis du pisser i dragten, så skal det være omvendt. Hvis du ikke pisser i dragten, så må du godt gøre det, fordi hvis du pisser i den, så går du ned i støvlerne. Jeg satser. Vi løfter ud lidt af til bunden. Der var... Ja, koncentration, og han var faktisk rigtig god til at holde vejret, og hver gang vi lavede nogle nye øvelser, så blød han bare på med kropals, så jeg var meget imponeret over hans agerende i vand. Stor ros, og det er sjældent, jeg roser nogen. Ja, en fin tur. Han overraskede mig i den grad, så det var simpelthen så dejligt at opleve, at fordi man synes noget til at starte med, behøver man jo ikke altid synes det samme. Så er du to krejler, altså som Hjortøj og mig, ikke? Vil du være, jeg engang fandt nede på havets bund? Sådan en dejlig kiwi. Jeg tror, vi på en eller anden måde skal have Lars igen en lille session en eller anden art. Hvis han er bange for det, ikke, så skal der ikke meget til. Lars, rolig! Kom her, rolig. Rolig, rolig. Tak for det. Vi snakkes. Ja, tak. Ja, det gør vi. Der går ikke lang tid. Hej. Kom til Lars, som er med os for første gang i den her blog. Det er Per, som er vores meget venlige kontakt, som har hjulpet os herude. Vi starter med scene 3 og scene 8. Og så er scene 10 i bassinet, og så scene 11 til sidst. Hvor langt var du nede? Jeg siger, at jeg har hovedet under vandet. Jeg vil sige, vi kan få at spørge instruktøren, jeg vil skyde på mellem 5 og 10 cm. Var du under vandoverfladen? Ja. Lidt også nok til at drukne. Kommer til at se, at det er 1, 2, 3. Kan du høre mig, Peter? Ja, hej Peter. Det er hvidprøv. Jamen, har du ikke haft ordet vand før? Jo, men jeg har aldrig prøvet at skulle trække vejret igennem en slange. Nej. Det kunne jeg ikke. Jeg berøvede synsansen. Jeg berøvede balancen. Jeg kunne ikke få luft. Så mangler du lige det smukke sår over, Marie-Louise. Okay, godt. Det føler du. Jeg har den allerdygtigste instruktør, en mand, der er vant til at uddanne frømænd. Ja. Jeg gætter, det er Per. Havde du ikke? Jo, ja.
Men hvilket betyder, at han så i morgen til julefrokost skal give kvejebajer og kage til alle de andre i frømands? Fordi han ikke kunne få mig under vand. Det lugter sundt. Det er det bare roligt. Det kan du ikke sige til pigerne, vel? Det er sjovt, jeg ved, hvad laver det her. Det er din krop, Mia. Det er helt vanvittigt. Det er så fascinerende. Jeg er meget fascinerende. Jeg synes, at han er en flot krop. Når du ser fra en øjne, så er det, altså, det er jo, altså, han er jo helt for mørk i Jylland. Altså, han er bygget til grave i jorden. Ja. Der er jo køer og sådan noget. Det sjove også er, at hans mavemuskler, de er så store, at de sidder. Altså, jamen, de sidder lidt sjovt, ikke? Det der radiatormave, det er sådan, ja. Det er fredeligt. Jamen, jeg skal tisse. Jeg er ikke sådan en Michael Chang-type. Det er jeg ikke. Men det er rigtigt, jeg har selv været i et svømmebassin i dag. Ja. Og jeg er faldet ud af vinduet. Og jeg går ud for en bil. Altså, det er jo ikke tre verdensklasse stunt. Men det er blevet lidt mere actionpræget, det er rigtigt. Altså, skal man lave en rigtig actionfilm, så skal man ikke ringe til mig. Eller Lars Shortøj, for den sags skyld. Som ikke var meget for at komme i bassinet. Frank, du vil stå hjemme! Så er der op, Frank.